Hej så, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man laver det her rigtig flotte sen-vinter-look. Jeg ved godt, at vinter det er ved at flakke mod enden, men jeg tænkte, jeg kunne lige nå at lave den her lille, flotte make-up look, som jeg egentlig synes passer bedst til vintertiden, efterårstiden, men du kan selvfølgelig sagtens bruge det om sommeren. Det er sådan lidt meget make-up, så du kan godt bruge det, hvis du skal ud og fest et eller andet sted. Du kan også bruge det til hverdag, hvis det er det, du føler for. Jeg har egentlig puttet main fokus, eller sådan det meste af fokus på læberne, fordi jeg synes, det her det er en helt vildt flot læbefarve. Men ja, det gik også lidt vildt for sig i øjenskyggen. Men jeg håber, I vil se med, og så håber jeg selvfølgelig også, at I kan lide det. Det første, jeg starter med at gøre, det er, at jeg tager den her L'Oreal Lumi Magic base. Det giver et rigtig flot glow. Og ja, den er egentlig meget let og rimelig simpel. Det jeg bruger foundation, fordi jeg gerne vil opnå et rigtig let foundation look, det er den her BB Cream. Den her er fra det mærke, som hedder Forever. Og det er deres Sonia makeup. Linjen hedder Sonia. Det her det er en rigtig god BB Cream. Der er solfaktor 20 i, og den er rigtig, rigtig god og meget let. Jeg påfører den direkte på ansigtet, fordi jeg føler, at jeg ikke spilder lige så meget produkt, som hvis jeg kommer det ud på hånden og så på ansigtet. Jeg blender det ud med den her beauty blender, hvor man bare dupper. Det synes jeg giver et helt vildt flot look, og det er meget nemt at komme til. Så tager jeg min MAC Pro Longwear Concealer lige for at dække de ekstra steder, jeg bliver dækket, hvor BB Cream ikke dækket, f.eks. under øjnene, og så lige sådan rundt om munden og på de fleste af sådan mine urenheder. Og igen så blender jeg det bare ud med min beauty blender. For lige at sætte det, så gør jeg det her princip, som er baking. Det jeg gør, det er, at jeg tager en løs puder. Du kan bruge hvilken som helst løs puder. I mit tilfælde bruger jeg den her Sleeky Loose Face Powder fra Rimmel London. Den påfører jeg bare med sådan en lille børste, og som du kan se, så påfører jeg rimelig meget. Så lader det bare sidde, og jeg påfører det under øjnene, rundt om næsen, i panden og så ned på hagen. Det er der, hvor jeg sådan normalt mest bliver fedtet i løbet af dagen. Ja, og så lader du det bare sidde, og så rykker vi egentlig videre til øjenbrynene. Til at starte med, så redder jeg bare lige min øjenbryn igennem med sådan en smule, hedder det, øjenbrynens børste. Så tager jeg den her super gode palette, som jeg virkelig, virkelig er glad for. Det er... det er så svært at sige. EYLURE. Illure. Det er også lige meget. Det er den her palette, den her kan købes i Matas. Det ligner en rigtig professionel produkt, men det er faktisk ikke så dyrt, som det ser ud. Indeni der ser den sådan her ud. Den har 2 øjenbrynsfarver og så en highlighter. Og jeg blander bare de her to. Det er ligesom en puder og en sådan gelé-agtig. Og til det bruger jeg bare den her lille skråbørste, som er fra MAC, og det er deres 266. Du kan bruge hvilken som helst børste, du vil. Så farver jeg det bare, starter med det nederste, og definerer det nederste. Så tager jeg det yderste af min øjenbryn, og så trækker jeg det ligesom op med børsten, for at gøre det så naturligt som muligt, sådan at det ikke bliver alt for streget her. Så det trækker jeg sådan op, og det er den måde, jeg har fundet ud af, virker bedst for mine øjenbryn. Det kan godt være, at du synes, at mine øjenbryn de er en lille smule voldsomme, men det er selvfølgelig en smagsag. Når jeg har gjort det, så sætter jeg min øjenbryn med den her. Det her er bare en brow set fra MAC, sådan gennemsigtig. Den har noget gennemsigtig mascara til øjenbrynene. Så rykker jeg videre til øjenskyggen, og jeg starter lige med at prime mine øjne. Så det bruger jeg den her Urban Decay, som er min absolut yndlings øjenskyggeprimer. Putter bare et lille lag på øjnene, både ovenpå og nedenunder. Og så tager jeg sådan en fluffy børste, som den her den er fra MAC. Det er deres 217 børste, som er helt fantastisk. Den første øjenskygge, jeg tager, det er den her. Det her det er et kit fra MAC, og det er bare sådan en lysbrun til lige at definere min globelinje, og så trækker jeg den også en lille smule op, og jeg bruger den egentlig også som blenderfarve til resten af de farver, jeg kommer på, så at det hele det blender sammen bedre, hvilket bare fungerer rigtig, rigtig godt. Så bruger jeg den her fra MAC, som er Swiss Chocolate, og den putter jeg lidt mere fokuseret i globelinjen, for ligesom at give den lidt dimension. Jeg trækker den også lidt ned i sådan det yderste V, og ellers så blender jeg det bare ud med samme børste, som jeg brugte lige før.
Så tager jeg en flad børste som den her. Igen, du kan bruge hvilken som helst flad børste. Og tager den her øjenskygge, det er All The Glitters, men bare sådan en varm champagnefarve, og putter den over hele mit øjenlåg. Og det er ligesom bare for, at jeg vil have lidt mere lyst nu, når der kommer noget på læberne også. Den næste øjenskygge, jeg tager, det er den her øjenskygge. Den er igen fra MAC. Det er deres Antikt, og det er sådan en rødbrun, hvor den har lidt mere skær end den anden rødbrun, jeg brugte, som var mat. Den her, den putter jeg det yderste af mit øjenlåg, som I også kan se igen med den samme flade børste. Og så blender jeg den ud med den børste, jeg brugte til at starte med. Den er fluffy børste. Og så bygger jeg den egentlig bare op, så blender jeg den ud, og så putter jeg et lag mere på og blender den ud, indtil jeg får den rigtige ligesom farve eller dybde, som jeg gerne vil have. Og det er meget vigtigt, at du bruger en lille smule tid eller en del tid på at blende den ud, da vi ikke vil have nogen sådan skarpe kanter. Med samme børste og farven Antik fra MAC, der tager jeg det også på enden af børsten og putter det under øjnene, som jeg skal se, og det er bare for ligesom at connecte hele, eller forbinde hele looket, sådan at der ikke kun er noget op for oven. Jeg trækker det sådan en rimelig langt ind, fordi jeg synes, at det giver et lille smule mere sådan mørkt look, obviously. Men tager det ikke helt ind til det inderste af mit øje. Så tager jeg sådan en lille børste her sammen med den her øjenskygge fra MAC igen, som er nylon, som er bare sådan en hvid-gul-agtig farve til at highlight med. Det putter jeg det inderste af mine øjne, for ligesom at åbne øjnene op, nu når resten er så mørkt. Så tager jeg en anden lidt fluffy børste, en ren børste. Så tager jeg faktisk igen den her øjenbrynspalette med den her highlighter i. Og det er den highlighter, jeg bruger, fordi den er mat, og jeg føler, at jeg har rigtig meget glimmer på mine øjne allerede. Så jeg tager den her børste og så den her og putter det under min øjenbryn. Igen for at lysne op. Og så tager jeg også lige en lille smule og putter ind i det inderste af min øjenlåg for at dæmpe alt det glimmer, der er derinde en lille smule. Det næste jeg så gør, når jeg er færdig med øjenskyggen, det er at jeg putter eyeliner på, og her kan du egentlig lidt selv vælge, hvilken eyeliner du gerne vil på. Jeg bruger bare sådan en mørkebrun, den her den er fra Urban Decay, og deres 24/7 Glide On Eye Pencil. Og det her det er bare en brun eyeliner, og jeg putter den både på den nederste våde kant og på den øverste våde kant inde under min øjenvipper. Og jeg har valgt ikke at putte andet sådan mørk eller andet eyeliner på op i toppen, fordi jeg synes, at den her den gør det rimelig godt alene. Så er vi nået til mascaraen, og jeg starter bare lige med at bukke mine øjenvipper med en øjenvipperbukker. Så putter jeg mascara på. Jeg bruger The Falsies Volume Express Mascara fra Maybelline. Det her det er en super god mascara, især på budget. Der er ikke så meget at sige. I kan se, hvad jeg gør her. Så er jeg sådan set færdig med øjnene, og jeg skal til at vende tilbage til ansigtet. Jeg starter lige med at fjerne det baking. Vi startede med at lægge på alt det der ekstra overskydende pudder. Det starter jeg bare lige med at fjerne, bare med en lille fluffy børste. Det er lidt lige meget vel en. Og til bronzer. Jeg vil bare have en lille bitte smule bronzer på, bare for at sådan definere min kindben. Til det der bruger jeg den her Bahama Mama fra The Balm. Det her det er rigtig mørk bronzer, og du skal passe meget på, men jeg tager bare en lille smule på en skrå børste og definerer bare min kindben. Så for at det hele ikke skal gå op i brun, så skal jeg have en lille smule blush på. Jeg bruger den her blush fra MAC. Det er deres Dessert Rose, og bare med en whatever blushbørste du nu har. Jeg påfører den egentlig ikke alt for langt inde på mine æblekinder, men lidt længere sådan ude, nede sådan under min øjenbryn, der hvor de ender. Fordi jeg ikke vil have alt for meget på, sådan på kinderne nu, når der sker så meget både på øjen og på læber. Jeg bruger bare lige en stor børste til at blende det hele sammen med, så jeg er sikker på, at der ikke er nogen sådan skarpe linjer. Og så er vi nået til det sidste punkt, hvilket er læberne. Jeg starter med at tegne mine læber op, så det er nemmere for mig at putte læbestift på. Og til det der bruger jeg bare sådan en hudfarve, eller min egen læbes farve,
Måske en lille smule mørkere lip liner. Det her det er MAC Soar lip liner. Ja, der er vel heller ikke så meget at sige der. Og til sidst så skal jeg påføre min læbestift, og det her det er egentlig sådan, det var sådan hovedfokus for mig. Og den her, det er faktisk bare sådan en gammel en, jeg har fået af min mor, men det er mere pointen med den farve, der ligesom er, som er sådan lidt brunlig, rødlig. Den er fra St. Michael, og det er i farven Tuscan Frost. Farven den ser sådan her ud, og er en pisseflot, undskyld mit sprog, men den er kongeflot farve, og jeg elsker den virkelig meget. Så ja, når jeg har påfået den, så er jeg egentlig færdig med hele looket. Det kommer til at se sådan her ud, og jeg håber rigtig meget, at I kunne lide det, og håber, at I kunne bruge det en lille smule til enten noget inspiration, eller til, hvis du på et tidspunkt selv vil lægge det her make-up look. Der vil ikke rigtig så meget andet at sige, end hvis I kunne lide den, så like rigtig gerne. Det vil gøre mig glad. Og hvis I kunne tænke jer ikke at gå glip af flere videoer med mig, så abonner på min kanal, så er du sikker på, at du ikke går glip af noget herinde. Og så ses vi i min næste video. Hej hej!